Hej og velkommen til den magiske julekalender. I dag er emnet mind control. Er det muligt at læse folks tanker? Følg med, når vi tager ud og besøger Outlandet til band. Pas på, hvad du tænker. Vi sidder her sammen med Outlandet i dag og band. Hej Gud. Hej med. Ja, flotte fyr. Ja. Hvad er julen for jer? Jul, det er hygge. Hyggetid. Julen, det er jo en periode her, hvor vi spejser vores skader lidt op med lidt lys og græn. Det er altid fedt og smukt. Det er god koldt, stemning. Men det varmer at se alt det lys og kærlighed. Ja. Og jeg tror, det vigtigste egentlig, det er samkomsten mellem familierne. Og det, vi har jo simpelthen så travlt i vores hverdag, så det er måske meget dejligt lige i juleperioden, lige at man kan sætte sig ned i familien og slå for mobiltelefonerne og komme hinanden lidt mere videre og hygge. Så og en masse brunkager. Kærlighed. Ja, det vil jeg vandre. Lækkert. Jo, mand. Det er min tur. Du tænker på et ord, og der er noget frit vand. Sig det første bogstav højt. F. Okay. Ind i hovedet. Det var det ord, jeg tænkte på. Word. Oh my god. Tænk på det næste, sig det næste bukser højt ind i hovedet, ikke højt, som I kan høre. Tænk på det næste, nu kører du sådan en cirkel med dit hoved, er det næste bukser et O? Det skal nu, vi giver Vækkes en bog, og så får han lov til at vælge et ord, så vi kan se, fordi nu tænker han meget. Og det kan vi ikke have med i det her program her. Så for at du ligesom tænker på valg, så må du godt sige det. Hvad tænker du på et ord? Bare for lidt... Tak. Slå på vildt sådan et ord. Så vælg forholdsvis langt ord for, hvad det er svært. Okay. Bare ja. Nu må du godt sige det første bogstav, så er vi sikre på, at det ikke er med. Højt. Ja. N. N. Og det er ikke... Okay. Og ikke... Nej. Ikke mere. Du tænker på hele ordet. Ja. Ho, dig du. Ja. Kig væk, så han ikke kigger ud. Så han ikke kan gætte. Nu siger han, tegner det selv. Men magi har mange gange det med, at det er for mystisk, det forstår vi ikke. Og så vil man gerne sige, det er unaturligt. Og så prøver du, at ordet, jeg tror, du tænker på lige nu, er normaliseret. Hvor er det vildt. Det er sindssygt. Hvor er det sindssygt. Hallo, du gør mig bange, mand. Tænk på din pindkode. Og det vildeste er, at man sidder så tæt på, alligevel så fatter man ikke skid af, hvad der sker. Det er helt vildt. Nogle magiske kort. Tænk over den. Vi siger glædelig jul herfra, og vi ses i morgen. Hvor er det vildt. Normalisere. Jeg slog op, og så stod der normalisere, og så tænkte jeg, når jeg først så et andet ord, så tænkte jeg, det er for lidt. Normalisere. Hvordan? Ja. Det kan vi ikke spørge ham om. Jo, mand, det der er det sygt.